Hej og velkommen til den her video her. I dag der skal vi lave noget så fedt som mine venner bestemmer min mad en hel dag. Jeg har en masse venner, som er rigtig sjove og spudseløjerlige. De vil mig nok inderst inde det bedste, men de er altså nogle fjolrøv. Så jeg tænker bare, at vi skal springe ud i det, og så skal de vælge, hvad jeg skal spise en hel dag. Og selvfølgelig så starter vi med morgenmagen. Vi skal bare starte med det første morgenmad, fordi vi skal lige ned og handle ind, for jeg ved vitterligt ikke, hvad de har valgt, at jeg skal spise. Så lad os prøve at se, hvad det første ret er, jeg må spise. Den første, der har sendt en video, det har været Rasmus. Jeg har bedt om at sende en. Han svarede mig ikke lige helt med det samme. Lad os se, hvad det er, han gerne vil have, at jeg spiser til morgenmad. Cap, prøv at høre. Nu har jeg forsøgt i... Det er jo år at fortælle dig, at du ikke skal kontakte mig mere. Men du bliver ved. I stedet for at sige undskyld, så spørger du mig, hvad du skal spise til morgenmad. Lever du i 2012, eller hvad? Og kæft, den larm der også er. Rasmus den fjolrøv, han mente jo så ikke, at jeg skulle have noget at spise til morgenmad. Han nævnte i hvert fald ikke noget. Det kan man jo vælge. Så håber jeg selvfølgelig bare, at hvad her den næste, som er middagsmagen, han vælger at give mig noget at spise. Hvis det er det samme der, så kan jeg da godt love for, at det bliver en lang dag. Ej, han er altså seriøst en fjolrøv. Han er Rasmus der. Jeg ser lige om Jan, han snart sender den video, hvor han skal bestemme, hvad jeg skal have til middagsmad. Åh, for helvede mit øje. Imens jeg lige venter på, at Jan han sender den video der, så skal jeg lige sige til jer, at I skal huske at gå ind på en gaming-kanal. Der er et link dernede, Cap Gaming. Jeg har lige holdt en lille pause på et års tid, men der er begyndt at komme gaming-videoer nu. Der er lige kommet en, men jeg tænker også optage en nu her. Imens jeg lige har lidt stram, for jeg kan få noget morgenmad. Rasmus, han skal være sådan en fjolrøv, og jeg kan give mig lov til at spise noget. Så ja, nu venter vi bare lige på, at Jan han får sendt den ski-video. Det kan være, at lige skal ringe til ham. Så ser jeg lige her på den, og så sender jeg en kraftig med videoen her, hvad jeg skal have til middagsmad. Jeg tømmer lige rygsækken, så kan vi se, hvad vi skal have at spise. Jeg håber, at Jan han giver mig noget at spise, og jeg håber, at han vil. Jamen, han er en god fyr, han. Hej, Jan. Hej, Cap. Jeg har lige været ude at løbe en tur. Tillykke. Og det vil jeg også anbefale dig at prøve på. Men hvis ikke du kan magte det, så spis noget salat, Cap. Spis en god salat. Uden dressing. Det mener du kraftigt med. Cæsar salat. Okay, det er med en god dressing, men spis den. Den er god. Det mener han kraftigt med, mand. Så skal jeg ned og købe salat nu. For helvede, Jan, mand. Jeg tager en udfordring op. Jeg løber ned og køber en Cæsar salat. Hvad fanden den er? Seriøst, hold kæft, jeg er færdig, mand. Jeg ved ikke, om jeg kan se, at jeg har svedt lidt, men det var fandme noget løbtur. Jeg tror, det er en Cæsarsalat. Jeg har ingen idé om det. Det er så dumt. Det er så dumt. Jeg glemte at sige til dem, I skal godt tage noget, at jeg må drikke. Og jeg kunne godt drikke en energidrik lige nu, fordi hold kæft, jeg er færdig som gårdsanger. Jeg tror, det er en Cæsarsalat. Ej, den lugter af mukken røv. Sådan noget salat og mig, det er, vi er ikke gode venner. Det er ligesom jeg har sagt til mig og kaniner har sådan vi har aftalt med, at hvis de ikke rører mig, så rører jeg heller ikke deres salat heller. Jeg er fandme ikke fan af det her, Jan. Det er altså noget af en udfordring. Så vil jeg næsten hellere bare køre en rot og slet ikke få noget at spise. Altså, jeg skal da bare have noget dressing i fyren, tænker jeg. Jeg tror faktisk ikke, at jeg har spist salat siden vi er 2014 lige nu. Og jeg tror faktisk ikke, at jeg har spist salat siden 2018. Og hvad mindre man også tæller salat i sådan en Big Mac eller sådan noget med. Vi tager lige kyllingen fast, fordi vi er en rigtig mand, der spiser kø. Ja, den går, jeg kan godt smage den her og røre salaten. Salat. Jeg skal lige tage mig sammen. Jeg dypper lige noget sauce. Ej, nu går jeg ud over det hele. Ej, det skal jeg ikke.
Ja, det kan jeg ikke. Det skal ikke mere. Jeg er lige på at løbe. Og så ser jeg, så lagde fandme ikke mandemand og isolatmand og løbe det hele taget. Og kan løbe det, mand. Men fandme ikke isolat, Jan. Der skal jeg fandme bruge en cheeseburger eller sådan noget. Jeg glæder mig fandme til at se, hvad jeg skal have til aftensmad. Fordi nu har jeg ikke fået den skidt af, mand. Fuck den salat. Jeg skal ikke have den, Jan. Jeg skal have noget af det salatlort, mand. Du kan putte op i røven. Jeg tror måske, jeg spiser kylder. Jeg skal slet ikke røre salaten. Jeg skal ind og lægge mig nu, fordi at skifte tøj, jeg er gennemblødt af sved, jeg. Kan man se det på min ryg, jeg er gennemblødt af sved. Ved du hvad, Jan, du kan sutte mig, du kan. Jeg skal fandme ikke have salat. Hvem fanden er jeg salat? Jeg er lige smidt tøjet, og så har jeg taget den her blazer her. Står bare for fuld skrue, jeg slukker lige. Det er ikke aftensmad til nu, men hvad her det, når det bliver, så er det lidt vigtigt, at jeg har de ting, hvis du beder og har sagt, at jeg skal have en lækker flankestik, eller så er det rigtig vigtigt, at jeg har handlet det ind. Jeg vil lige se, hvad BJ-kongen, han skal bestemme min aftensmad, nemlig hvad han har sagt, at jeg skal have, og jeg ved bare, at han er en rigtig madgris, han er. Du skal da bare have Donald Kasper hele dagen. Han har sendt den her video for lang til siden. Han har virkelig glædet sig. Da jeg sagde til ham, BJ, send lige sådan en video, så var han bare, selvfølgelig, Kat. Og så grinede han bare helt vildt meget. Til jeg er ikke ved med Jens Petter. Han er min gode ven. Han er lidt retarderet, men derfor er han stadig min rigtig gode ven. Hej, mit navn er BJ-kongen Jens. Og jeg har simpelthen fået lov til at bestemme, hvad Kasper han skal spise til aftensmad i aften. Og derfor har jeg fundet ud af, at han skal spise hundemad på dåse. Jeg spiser sgu da et hundemad, BJ. Ej, nu stopper han kraftedeme, mand. Enten skal han spise hundemad for dåse, eller også så skal han spise en ordentlig rejemad. Held og lykke, Kasper. Ja, det der pest eller kolera, mand. Altså enten rigtig ulækker hundemad, eller så rejer. Men jeg tror faktisk, det bliver rejer, fordi at vi har en pædagog, der bliver kaldt Henning Rejeost. Han laver sin egen rejeost, og derfor så har vi en masse af rejer liggende. Så jeg tror faktisk, det bliver det, så skal jeg slet ikke ned og handle. BJ, så behøver jeg ikke at handle hundemad. De store idiot, mand. Kæft, han er sindssyg hoved, mand. Skal du have hundemad? Nå, men jeg har som sagt ikke rigtig fået noget at spise, så jeg er lidt kort for lunden. Jeg tænker, når det er aftensmad, så, og det kan godt være, at spise lidt tidligere i dag, fordi jeg ikke har fået noget. Så vender jeg lige tilbage til, vi skal have lavet vores rejemad. En ordentlig stor rejemad, som BJ sagde. Næste i ser det nok mig, der laver rejemad til aftensmad. Lad os... Så er det tid til aftensmad. Klokken, jeg er ikke engang ved klokken, den er ikke særlig mange, men jeg er simpelthen så sulten nu. Han sagde jo kun, at jeg skulle have en, så jeg har proppet godt med rejer på, og lidt purløg og sådan noget, og citronsaft. Det er den helt dyr her. Regner ved, at han ligesom kan mætte mig initiativ. Han skal fortælle mig, hvad for en aftensnacks jeg skal have, som jeg meget, meget glæder mig til. Jeg regner med, at det bliver Oreos, milkshake fra McDonald's og alt muligt lækkert. Men lad os lige få spist vores aftensmad her først af en rejmad, og det var det, BJ sagde, jeg skulle have, eller hundemad, men han kan rende mig i røven, han kan. Lad os smage. Det er værst, at jeg ikke engang kan lide rejer. Øj, det er syrligt. Jeg tror muligvis, jeg putter lidt for meget det der citron på. Men majon er der godt af. Den dæmper ligesom smagen af alt andet. Men jeg vil få høvet den her rejmand i, så lad os se, om jeg kan nå at overleve, eller om jeg skal om, inden jeg skal have en snack. Sådan er det umiddelbart, når man har nogle røvhuller af nogle venner, der bare giver en lort med. Kurie lort. Jeg tror ikke, jeg får det hele ned, men jeg vender tilbage, hvis jeg ikke får et det hele. Men godt, det smager lortet da næsten. Det var det, det blev til. Jeg kan simpelthen ikke æde mere lige nu. Jeg hager rejer, så jeg ved ikke, hvorfor jeg blev så glad, at BJ, han sagde, måtte få sådan en mad. Men det var nok, fordi jeg ikke har fået noget andet, han står og siger, ja, du kan godt få, hvad her det. Du kan også få noget hundemad. BJ, jeg kan stadig godt lide dig, for du gav mig faktisk noget, der var nogenlunde spiseligt. Næste skal jeg fat i intuitiv, der skal bestemme, hvilken snacker, aftensnacker, jeg skal have, inden jeg går i seng. Og der regner jeg med, at det bliver et festmåltid, for han er godt nok lagt sig ude. Det er fedt dyr, så han kan godt lide snacks. Jeg vender tilbage, når der er snacksen. Snacksen i Kasper Snacksen! Så er vi tilbage. Klokken den er kvart i ni, og jeg er pænt sulten. Jeg fik jo kun lige der rejemad der. Og så en afdanket salat. Jeg skal se, hvad Tiv han vil give os. Hvad vi må få af Tiv. Jeg hold da kæft et lyn. Det var kraftigt tæt på, det lyners, mand. Det var da lige ved, vi var ved at dø der. Mand, vi var ved at dø! Hørte I det? Vi er jo ved at blive ramt af lyn! For helvede, vi skal... Nu skal vi lige skynde os lidt, fordi det skal sgu ikke
Fuck, det var nøjeren, mand. Nu skal vi lige hurtigt se, hvad Tiv han har sagt, vi må få. Der var jeg seriøst lige ved at kratte af. Og jeg er klar til at køre ud for ligesom at bare snorle ind nu. Og så skal det nok lige en Tiv. Vil du må have en lort eller sådan noget, men det tror jeg bare ikke, du skal se. Popcorn. Pop. Det er det. Er der ikke andet, eller hvad? Bare popcorn, eller hvad? Popcorn. Seriøst. Popcorn. Jeg kan sgu da ikke leve af popcorn. Det er sgu da ikke en snack, mand. Skal jeg se, at jeg er i popcorn? Jamen, så må jeg i popcorn. Jeg tror, jeg skulle på Donald og alt muligt, mand. Hold kæft. Tiv, de dyre, mand. Jeg vil egentlig bare slutte videoen her. Gå mig lige lidt. Poppe op, Oliver. Det er ikke fordi, det har været en fest i dag. Jeg regner med, at det vil være en mega fed dag, men jeg har spist en afdanket salat, en rejmad, og så skal jeg have nogle popcorn nu. Kan man godt drikke en energidrik og høvne en cheeseburger eller to nage på Maggie. Men det er der ikke. Det må vente til i morgen. Hvis I vil se en video mere, hvor der måske er nogle lidt sejere typer, der bestemmer min mad en hel dag, så husk at trykke subscribe, husk at give et like, og så ses vi næste gang, røvhuller.